Hej og velkommen til den her video. Den her video vil blive et julegavehaul, så lad os bare begynde. Jeg vil starte med at sige, at jeg vandt mandelgaven, så det vil jeg starte med at vise. Jeg fik det her quiz battle spil, og ja, det er bare det der, man også kan få til iPhones app og sådan noget, så ja, så det er jeg rigtig glad for. Og så sådan til de små gaver, så fik jeg altså ikke sådan billige vel, men sådan de små, ja. Så har jeg fået af min bedste veninde, Asta, så har jeg fået den her Essie-nærlak. Jeg tror, at man kan fornemme farven her. Og den hedder Pink Diamonds. Og ja. Og så har jeg også fået den her M Cosmetic børste. Og den er bare den der 01. Og det er den der foundation børste. Og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Fordi jeg manglede med min foundation børste. Så. Og så har jeg også fået den her M Cosmetic børste. Og ja, det er den lyserød, som I kan se. Og den er 02. Ja. Og så fik jeg også det her. Den her. Og den hedder så også en foundation børste. Men ja. Jeg har jo den anden, så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal med den her. Men i hvert fald. Og det er den, der hedder 04. Og så som en lille for sjov gave, så fik jeg også sådan et her hjerte. Det er sådan et, hvor der er sådan noget vand i, og så kan man knække sådan en lille ting, og så får man varmet sine hænder og sådan, så ja, det havde jeg ønsket mig. Og så af min anden veninde, Frederikke, så har jeg fået den her M Cosmetic børste også, og det er selvfølgelig lidt sørgeligt, at jeg har fået det samme, men det skal nok gå. Og så fik jeg også en lille armbånd, sådan en lille sød pose. Og det er bare sådan et her armbånd, og det er sådan flettet, og det er også rigtig sødt. Og så fik jeg også sådan nogle her ringe fra H&M, og der er 10, tror jeg. Og det er de størrelse extra small der. Og den er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg ved bare ikke, om jeg kan passe den. Nå. Og så af min tredje veninde, Sille, min rigtig gode veninde, så har jeg fået, hun har nemlig været i London, så jeg har fået sådan nogle andre gaver af hende, hvis man kan sige det sådan. Sådan lidt blandet ferie- og julegave. Så har jeg i hvert fald fået den her Baby Lips, og den der Cherry Me. Og den er rigtig, rigtig flot, og den giver faktisk en rigtig, rigtig pæn farve. Jeg kan lige prøve at swatche den. Jeg tror godt, man kan fornemme det lidt der. Den er også rigtig, rigtig pæn også på. Den sådan giver lige ens læber et ekstra glød, hvis man siger sådan. Og så har jeg også fået en MAC læbestift. Og den er i farven Patisserie, jeg ved også ikke, hvordan man udtaler det. Og den er sådan lidt, brunlig lysrød i det. Den minder lidt om Angel, når den kommer på, men det er ikke meget, kun en lille smule. Og af hende fik jeg også den her sten. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men fordi hun har været i London, som sagt, så det er bare sådan en man putter i badet, og så skulle badet vist dufte rigtig godt, og give noget lyserødt eller et eller andet. Og til sidst, så fik jeg også af hende den her Bubblegum Lip Scrub, og den er virkelig, virkelig god. Hvis man skal til London, så skal man helt klart købe den. Den kan virkelig godt anbefales. Så det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig glad for. Og så sådan til de andre små ting. Jeg kan altså ikke huske, hvad alle mine gaver er fra, men jeg mener, ja, det her, det var i hvert fald for min mor. Den fik jeg sådan lige, da jeg vågnede om morgenen, så fik jeg den her. Jeg fik nemlig fornyet mit wildcard til Tivoli, så det er jeg helt vildt glad over. Så. Og så sådan, ja, som julegave, så fik jeg også det her ur.
jeg ved ikke, ja, det er guld, og det er sådan plastik, eller nej, gummi. Og det ønskede jeg mig, fordi det kan jeg meget bedre lige at have på. Og så er der sådan en leopard, og så er der diamant og rinsten herude, så den er jeg rigtig glad for. Og så er min lille kusine, så hun var ude og købe noget make-up til mig. Og hun har købt den her Elle Studio eyeliner og eyeshadow stick. Og det vil sige, at der er en øjenskygge her og en eyeliner her. Det er en helt vildt smart idé, og altså virkelig, men den skal desværre byttes, da den er i blå, og jeg er ikke lige typen, der går med blå eyeliner eller øjenskygge, så det er rigtig, rigtig ked af det, hvis man kan finde. Hvis der er en anden farve, det ved jeg ikke, men hvis der er en anden farve, så skal jeg helt klart have den, fordi det er jo en helt vildt genial idé. Altså, så. Mormor og morfar, tror jeg, så fik jeg den her MAC Fix Plus, og ja, den er bare den der fra MAC. Sådan en spray, som går ind og giver vitaminer og er rigtig, rigtig sund for huden. Og den ser bare sådan her ud. Og den kan også godt hjælpe til, når man lige har taget puder, eller når man lige har lagt sin makeup. Og man så giver lige det et spray, inden man er på vej ud til den destination, man skal til. Så ser det heller ikke så pudret ud, og det lægger meget naturligt makeupen, og det synes jeg i hvert fald kunne være en fordel, når det var, at man lige havde lagt sin makeup, så ja. Mor, så fik jeg de her højtalere, og de hedder jeg kan ikke udtale det. Det er heller ikke det, de hedder, det står der bare. Men de er i hvert fald, de ser sådan her ud. Så lægger man sin mobil på den, og så jo tættere man kommer på den der med sin mobil, hvor højere lyder den. Altså, der skal ikke noget stik eller noget, helt vildt smart, og jeg tror i hvert fald, jeg vil komme til at bruge den rigtig, rigtig meget. Så. Og også så har jeg fået den her DKNY Be Delicious pakke gaveæske, og der er en body lotion i, og en DKNY parfume, og det er den lyserøde selvfølgelig. Og det er virkelig min yndlingsparfume over alle. Jeg elsker den. Og der er den her body lotion. Jeg har ikke prøvet den endnu, men den dufter i hvert fald dejligt. Jeg prøver lige at tage den ud på min hånd. Men den dufter i hvert fald dejligt. Og så 2 sekunder. Den er faktisk ret dejlig. Og så er parfumen her også. Og det er lidt ærgerligt, for jeg havde regnet med, at den var lidt større. Men det er den ikke. Ja, det er den midterste, tror jeg. Eller, ja, det er den midterste model. Så, og ja. Jeg var så glad for den. Så jeg har også det der lille sæt, man kan få med dem alle sammen. Men jeg synes bare, det er så irriterende, for der er ikke den der pumpe, når man skal sprøjte. Så det irriterer mig lidt, men de er meget pæne og stående. Så ja, lad os gå videre til det næste. Jeg har fået af min tante og onkel og deres barn, min fætter, der har jeg fået Just Dance 14, og jeg er virkelig, virkelig glad for det, og jeg har allerede prøvet det, og det er rigtig, rigtig sjovt, og ja. Og så er min mors veninde, hendes rigtig, rigtig gode veninde, der har jeg fået det her quiz, eller det her familiequiz spil, og det er helt vildt sjovt, fordi det er ikke bare sådan nogle svære spørgsmål, det er bare sådan, der er sådan børnespørgsmål, og sådan, så små børn også skal være med, så. Og jeg har også, af hende har jeg også fået de her 2 Dennis Knudsen produkter, og jeg har fået en shampoo og en balsam, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at prøve det, fordi jeg har ikke sådan hørt, en masse sige sådan, ej, de er rigtig, rigtig gode, og det skulle du glæde dig til og sådan noget. Så jeg glæder mig til at prøve dem. Og af min tante, ja, det tror jeg er min tante, så har jeg fået det her nail design set, og det er fra Irland, fordi at hun har flyttet det til. Men i hvert fald har jeg fået det her, og
Det er sådan, hvor der er alle mulige rigtig flotte nejlakker. Det skal lige siges. Og så samtidig så er der også alt muligt, hvor man kan lave magneter og alt muligt. Og så er der også en CD med, hvor det er altså sådan, så man kan lære, hvordan man laver det. Og så er min onkel, der har jeg fået det her OPI nejlaksæt. Og det er det der James Bond pakke. Jeg har faktisk ikke set den før. Men den er i hvert fald liquid sand, så jeg glæder mig. Og der er sådan glimmer rød nejlak her. Og så er der en så er der en sådan en meget, meget mørke lilla, som faktisk også går hen og bliver lidt af den brune. Så den er faktisk rigtig, rigtig pæn. Og så her er der en glimmerlysrød, og den er meget, meget tynd, så tror jeg. Jeg er ikke sikker. Den er i hvert fald meget, meget lys, så jeg tror, den er tynd. Og så her er der sådan en sølv nytårsnejlak, så den tror jeg skal på til nytår. Jeg ved det ikke helt. Og af min lille kusine, så har jeg fået det her The Body Shop rør. Og der er det sådan nogle, hvad hedder det, shower gels der i, så, og jeg har fået, eller der er en med kokosnød, eller coconut, og så er der en med chia, og mango og strawberry. Men jeg tror kun, jeg kan lide den der chia, fordi det er min yndlings for MAC. Nej, ikke for MAC, for The Body Shop, så det er jeg også rigtig glad for. Jeg kunne også måske kan lære nogle andre dufte og kende, eller hvad man siger, fordi jeg har for det meste bare holdt mig til den chia der, så ja. Og en lille julegave til mig selv. Jeg ved godt, det lyder sådan lidt plat, ikke? Eller min mor gav, men det var lige før jul, det var dagen før jul, det var den 23. Så fik jeg det her Gillette Start Set. Så det er jeg også rigtig, rigtig glad for. Og det var det der hvor der er sådan en maskine, eller hvad? Sådan, hvor man sætter den ind. Og jeg har hørt fra rigtig, rigtig mange af mine veninder, at det holder sådan i 4 uger, eller sådan noget, hvor at normalt mine nejlakker, de holder en halv dag, så det er ikke så det glæder mig til at prøve. Og så af min mor, så har jeg fået den her Remington krøllejern, og det er bare det der spid, og det er Pro One hedder det. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at prøve det, fordi jeg fik i fødselsdagsgave, så fik jeg det tykke spid. Men jeg synes ikke rigtig, at det fungerer på mit hår, og så prøvede jeg at se, om jeg kunne få byttet det kunne jeg ikke, så der var masser af problemer. Så. Og så til sidst, så har jeg fået det her træ, hvor man kan hænge smykker på, og ja, som der også er på billedet. Så det er også meget sødt. Jeg ved bare ikke, om jeg vil have et bytte. Nå, ja. Og så på en måde, jeg mangler lige den her. Og så fik jeg også af min fætter og kusine, tror jeg. Så fik jeg også den her trøje, og den er bare for Sparks. Og den er faktisk rigtig, rigtig fed. Den minder lidt om den, jeg har på nu. Men den her, den er rigtig, rigtig blød, og den er faktisk rigtig pæn. Og den er lidt gennemsigtig, så man kan bare have et eller andet med. Så ja. Og så på en måde julegave, så fik jeg også det tøj, jeg havde på i går. Og jeg synes lige, jeg vil vise det. Og så hvis I nu vil have en video om, hvordan jeg lavede min make-up og sådan noget, så kan I bare skrive det ned i kommentarboksen. Men i hvert fald, så fik jeg denne her kjole. Ja, den ser lidt mærkelig ud, fordi den ikke er på. Men jeg fik i hvert fald den her kjole, som jeg kunne have på juleaften. Og jeg synes, den var lidt kedelig sådan her, så jeg fik et bælte med. Eller det er bare købt. Jeg kan ikke huske, hvor det er købt den er. Men det fik jeg i hvert fald med. Ej, nu bliver det besværligt det her. Sådan her. Sådan en sløjfebælte. Og så kan det sidde over i siden, og det er helt vildt sødt, det her bælte. Jeg elsker det overalt på jorden. Det er bare sådan en sløjfe, og den sidder sådan
Det er rigtig, rigtig sødt, når det kommer på sådan. Så. Og som sagt, hvis I har lyst til at have sådan en gør dig klar et eller andet video, så skal I bare skrive det. Og så ellers så abonner og like den her video, og så ses vi igen i en af mine egne videoer. Hej!